Mit navn er Ron Brevsgaard, du ser bad, og i dag der skal vi simpelthen finde ud af, om du bør gå med sommer- og vinterdæk, eller et helårsdæk er mere end fint. Og for at det ikke bare er min egen mening, så har jeg været i kontakt med over 50, der kører rally. Jeg har været i kontakt med ADAC, Dansk Dækimportør, og FDM, der ikke gav noget brugbart svar overhovedet. Og lige meget hvilken dæktype vi snakker om, jamen så går det simpelthen kun én vej, og det er, at de bliver bedre og bedre og bedre. Men når vi skal vælge, om vi skal have vores vinter- og sommerdæk eller helårsdæk, jamen så er det simpelthen bare kilometer, der er vigtigst. Så kommer det, om du kommer til at køre i sne eller ej. Og så skal vi tænke lidt på miljøet, og det kommer vi alle sammen nærmere ind på nu her. Grunden til, at vi skal snakke kilometer, jamen det er, fordi dit vinterdæk, det er oftest kun god i 4 år. Altså 4 vintersæsoner. Nogle kan strække sig til 5, men kører du kun de der 20.000 km om året, måske 25, jamen så får du faktisk et problem med at få brugt dit dæk, inden det begynder at blive sådan, du skøjter rundt. Så hvis du ikke kører særlig meget, jamen så giver det helårsdæk faktisk rigtig god mening. Og lad os lige snakke om, hvor du faktisk kører og hvornår. Skal du køre i decideret sne, jamen så er dit helårsdæk pivringe. Men er det bare fordi du skal fra A til B, det kunne være på arbejdet, har ikke så langt, og du kører på de store veje, hvor der primært er ryddet, jamen så er dit helårsdæk mere end fint. Det er kun, når vi kommer hen på de små veje, og der er måske et par biler, der har kørt før dig, at der skøjter du mere rundt på et helårsdæk. Lad os lige snakke lidt miljø og økonomi, for der er jo ikke nogen tvivl om, at mekanikeren og dine dækimportører, hvem du ellers snakker med, jamen de er jo mest interesseret i, at du både køber ekstra fælge, det er jo så primært stålfælge, du nok vil købe der, og at du både har sommer- og vinterdæk, for det tjener de jo godt på. Plus de tjener jo 2 gange om året, når du skal ned og have dem taget af og på. Og hvis vi skal snakke miljø, så er vi jo tilbage til, at sådan nogle vinterdæk, jamen de holder jo typisk i 4 år, nogle 5. Og hvis du ikke får dem kørt ned, og så kan du selvfølgelig også køre på dem om sommeren for at få dem brugt, og så dårlig økonomi er der efterhånden ikke. Det er ikke så slemt, som det har været at køre på din vinterdæk om sommeren. Men så er der altså bare ikke, hvad skal man sige, der er noget at vinde ved at køre på helårsdæk, hvis ikke du kører så meget. Og du skal nok komme sikkert fra A til B. Og så kommer regnen, så det er jo bare rigtig skønt. Når man skal du så vælge de billigste dæk, altså det kunne du jo gøre, men der hvor de billigste dæk faktisk er ringest, det er faktisk når det regner, og når det så begynder at blive koldt, så er det helt skidt. Så min personlige mening, og som jeg kunne høre på mange af de rallykører, jeg faktisk har spurgt om, hvad dæk og så videre, jamen prøv lige at give lidt mere. Bare en anelse af det, du måske lige umiddelbart har jongleret rundt med inde i hovedet, fordi du vil være glad for det, specielt når det begynder at blive koldt på dine billige dæk. Og nu er der mange, der vil blive sure på mig, men lad være med at gå ned til dine mekanikere og sige, at du skal have nogle rigtig gode vinterdæk, fordi du får som regel nogen, han kan få til en rigtig god kampagnepris, som ikke ens betyder med er de bedste. For netop dit kørselsmønster, og hvordan du ligesom har det med klampen i bund. Prøv i stedet at læse nogle forskellige test. Det kunne jo være ADAC, det kunne være norsk FDM, jeg ikke kan huske hvad her. Det kunne endda være dansk FDM, selvom det er ikke lige, fordi det er altid lige godt. Når du så har fundet ud af, hvad for nogle dæk du gerne vil have, jamen så kig på nettet. Og så husk lige, der er jo faktisk også mindre bøvl ved din helårsdæk. Du skal ikke finde tid til en mekaniker eller bøvl med selv at sætte din vinterdæk på og omvendt. Så det er jo faktisk også en ret god bonus, udover at det faktisk er billigere. Og der er så mange på nettet, der vil sige, at helårsdæk det er så pivringe, men til danske forhold, så er det faktisk ikke så ringe, som mange påstår. Og der er så mange, der er kloge, uden at faktisk undersøge i dybden, hvad helårsdækkene egentlig har af konsekvenser og alt muligt andet. Så begynd lige at overveje helårsdæk lidt mere. Og hvis vi skal nørde bare en anelse mere, uden at gå for meget i dybden, tjek, hvor mange hestekræfter du har. Kig lidt på momentkurven, altså sådan en graf, hvor du kan se, hvornår der er mest at gøre med. Fordi er der ikke særlig meget, eller er din bil bare utroligt svag, jamen så skal du heller ikke sige, at fordi du har helårsdæk, jamen så får du alt for meget, hvor hjulene ikke rigtig får fat. Fordi det mærker du ikke, hvis din bil har for eksempel under 100 heste. Så endnu et argument for, hvorfor helårsdæk måske kunne være et rigtig godt valg. Og vi skal lige have et bonusindhold her, bare så jeg kan være en rigtig træls person. Lad os lige snakke om, når du kommer kørende, og der er sne, og der ikke er ryddet, og du kører i nogle spor, hvor andre biler har kørt. Det har jeg så smukt illustreret her med min tegning. Jo hurtigere du kører, jo større chance er der for, at du holder det her spor, og ikke begynder at køre til siden. Det vil sige, når du kommer trillende med dine 20 km i timen, og der er sne, det er sådan noget, der hedder tredje potens, men det er ikke så vigtigt. Sæt farten op, fordi det er faktisk mindre farligt, end du kører langsomt. Det her det er jo selvfølgelig ikke, når der er sne, og du kører i et sving. Men når du kører lige ud, prøv at sætte farten op. Så når der ikke er andre biler, så du lige kan prøve at få en lidt mere fornemmelse for din bil. Det er meget nemmere at køre lige ud, når du altså får lidt fart på. Så det var faktisk alt, jeg havde med den her kort video. Så håber du bliver klogere.
Hvis ikke, så har du i hvert fald set videoen, så er jeg faktisk glad. Så tak.